navn det er Lasse Morsen. Jeg er revisions- og sikkerhedschef i Magasin. Magasin består i dag af 7 fysiske forretninger og en online shop, og vi har rundt regnet 46 millioner besøgende om året. Altså Magasin valgte at få kundetæller for nogle år tilbage for at kunne selvfølgelig følge med i, hvor mange kunder vi fik ind i forretningen, men også for at kunne bruge det i vores partnersamarbejde. En del af Magasins afdelinger består af partnere, som lejer sig ind, og der i forbindelse med vores aftaler med dem er det væsentligt at have en idé om, hvor mange kunder der er i forretningen. Historisk set har kundetæller været vigtigt for Magasin, primært for at kunne tracke antallet af kunder inde i forretningen. Hvor mange kommer der ind, hvor mange kommer der ud. Virker vores kampagner, får vi konverteret de kunder, der kommer ind. Så det var egentlig tanken at lave nogle kopier. Så kan man sige, at her i det seneste års tid, der er det blevet vigtigt for os rent sikkerhedsmæssigt i relation til corona, at have rigtig godt styr på, hvor mange mennesker har vi inde i forretningen. Nu er det jo ligefrem blevet et krav for myndighederne, at vi har styr på det. Noget af det, som var væsentligt for os, da vi valgte at bruge Webcam som leverandør på det her, det var, at vi havde muligheden for at veksle mellem at bruge jeres software, altså jeres platform, jeres app, samtidig med, at vi faktisk også kunne eksportere data løbende, så vi har muligheden for selv at beregne vores egne kopier og få det ind i en platform, som vi kender i Magasin. Så det har været super vigtigt for os, at vi havde muligheden for at eksportere data og arbejde med det selv i vores Business Intelligence team, mens at vi så efterfølgende er begyndt at gøre noget mere brug af Webcams egen software herunder dashboards og deres app. Grunden til, at vi valgte Webcount, var egentlig baseret på, i opstarten for nogle år siden, var egentlig baseret på, at vi havde flere forskellige mulige leverandører inde. Det, der var vigtigt for os, det var, at det var en leverandør, der forstod forretning, forstod de udfordringer, der kan være i et stormagasin, hvor der er flere indgange og udgange for den sags skyld. Så var det rigtig vigtigt for os, at der var en leverandør, som var centralt placeret, en dansk leverandør var klart at foretrække. Og det vi oplever med Webcount i dag, det er lige præcis, at der er hurtig og effektiv service, når vi har udfordringer med vores systemer.